coronaen er ligesom noget, der vedrører os alle, så det er noget, vi på en eller anden måde har en erfaring med. Og når jeg siger vi, så er det jo hele verden rundt. Så på den måde, der synes jeg, det kunne være interessant at bruge det som materiale, den der fælles erfaring. Men samtidig blev jeg også nødt til, hvad kan man sige, at gøre temaet til mit eget tema, for overhovedet at kunne have med det at gøre. Mit navn er Sonja Lillebæk Christensen. Jeg er billedkunstner, og til det her projekt, der arbejder jeg på et stort LED-monument. Jeg sagde ja til at være med i projektet, fordi jeg sagtens kunne se hele, hvad kan man sige, tematikken som en forlængelse i mit arbejde ellers. Både sådan temamæssigt, men også samfundsmæssigt, som er ret tit det, jeg interesserer mig for. Altså både det, hvad kan man sige, det personlige, men også det samfund, at vi er en del af. For mig var det vigtigt ligesom at kunne se mig selv og min egen metode og mit greb på det. Og det kunne jeg som sagt ret hurtigt se, at det godt kunne give mening. Jeg var jo selvfølgelig meget nysgerrig på, hvad folk de havde skrevet, og samtidig var jeg også meget nysgerrig på de hænder, folk de havde taget billeder af. Fordi at egentlig over en længere periode har jeg arbejdet med hånden som et symbol, eller som en deltager. Så den blev jeg i hvert fald med det samme ret lun på, det med hænderne. Og det var ret meget det, jeg gik i gang med og gik videre med. Jeg arbejder hovedsageligt med video, og er i gang med et udsmykningsprojekt i forvejen, som består af LED-skærme, nogle store LED-skærme. Og den erfaring, jeg har med den udsmykning, den vil jeg gerne arbejde videre med. Der er nogle grafiske udtryk, som fungerer ret godt, eller som jeg synes, der er spændende. Og selve monumentet, jeg arbejder ud fra, det er så en stor LED-skærm, som er delt op i 4. Den danner en cirkel sammen med en bænk, hvor man kan sidde på. Og så egentlig bænken og skærmen, det danner en rund cirkel. Der er så, hvad kan man sige, åbninger i begge sider, hvor man kan gå ind og ud fra. Men jeg havde ret meget det, hvad kan man sige, forestilling om, at jeg godt ville have, at folk skulle træde ind i et andet rum. At det der med, at en cirkel danner et rum, og man træder ind i det, og igen, at man kan træde ud af det. Og det tænkte jeg, det lå der noget meget fint i, det med, at man fysisk ligesom forberedes på, at man træder ind i noget andet. Og så på den måde, der bliver min video så selvfølgelig en del af det, hvis man så har sat sig ned. Jeg har også tænkt, eller den måde, jeg har arbejdet på det, fordi at værket skal stå udenfor, at det skal også være noget, der fungerer i forbifarten. Altså, at man ikke nødvendigvis sætter sig ned, eller hvis man har en daglig gang forbi værket mange gange, så kan man også bare se brudstykker af den. Der har jeg jo taget lidt udgangspunkt i, hvad kan man sige, sådan en klassisk mindesværk, eller sådan, det er det der med, at man har en fornemmelse, at man træder ind i noget, og måske skal opføre sig på en anden måde, eller at der er en anden seriøsitet, eller det kan også være det modsatte af seriøsitet, men på en eller anden måde, at det rummer noget andet end det uden for cirklen. Så det er egentlig det, at jeg var interesseret i, det var at lave en forskel, fysisk forskel, at man træder ind i noget, og så kan man træde ud af tilstanden igen. Der er så en blanding i min video med både sådan nogle erindringsting, det er så meget erindring omkring hånden, og så er der nogle historier, som jeg har gået og observeret det sidste års tid. Det er ting, jeg har overhørt, det er ting, jeg har fået at vide, det er ting, jeg har læst. Og der er selvfølgelig mange flere ting, jeg har oplevet, end det, der er med i min video, men der har jeg så ligesom valgt nogle episoder ud, og så forsøgt på en eller anden måde at koble dem sammen som en collage. Altså simpelthen erindringer og nutid. Og nogle er min stemme, og andres er andres stemme. Jeg prøver på at arbejde med den der sådan lidt forvirring, der også er i sådan en pandemi omkring det, og hvad skal man ikke, hvad må man ikke, hvordan er livet efter, og sådan nogle ting. Så der er en masse forvirringer, som jeg på en eller anden måde også har
tilladt mig i min video eller i mit værk at arbejde med. Altså, og på den måde, der har jeg også valgt det der med, at der er 4 skærme, for ligesom igen at gøre det fysisk, det der med, at der kan foregå 4 forskellige ting, og indimellem så er det forvirrende, og andre gange så samler det sig som et stort billede. Men der kommer ikke nogen svar.